Fiskene, hvordan har du det? Velkommen til kanalen og til læsningen Fiskene. Vi vil forbinde os med dine energier, og vi vil se, hvad englene fortæller os for at begynde denne sæson for fiskene. Tillykke med fødselsdagen til alle fisk, og må alle jeres drømme gå i opfyldelse i dag og altid. Du fortjener det bedste år, vi fortjener det bedste år, fisk. Lad os så forbinde os med energierne. I dag er det den 21. februar 2023. Nej, 19, jeg er helt forud for min tid. Det er 19. februar 2026. Men den dag, hvor du modtager denne læsning, er det helt rette tidspunkt for dig til at se dette vigtige budskab. Glem endelig ikke at tage det med som genkendeligt hos dig, og husk desuden at tjekke dit ascendanttegn. Nogen har fødselsdag den 21. februar, og forbinder sig nu med læsningen. 19. februar. Det er vigtigt. Nå, SI-sparer, det er sandhedens øjeblikke. Afgørelsens store øjeblikke og øjeblikke for nødvendige gennembrud. Du har 2 nier, der markerer fundamentale cyklusændringer. Den ene i stave og den anden i spar. Det er vigtige tider. Det du skærer væk er uundgåeligt en situation, der forhindrede dig i at bevæge dig mod en privilegeret position, mod toppen, mod succesen. Det er nu tid til at gå hele vejen. Spar er et yderst interessant kort, der det taler til den mentale klarhed, som fiskene får omkring en bestemt idé eller situation efter en tid, hvor der med sikkerhed har hersket forvirring. Det er en stærk indsigt, der endelig baner vejen for en ny forståelse. Eller måske kan det også være, at du skal forberede dig grundigt på en vigtig og meget afklarende samtale angående en bestemt sag, ikke? Så står du faktisk med rigtig mange fordele i hænderne. Først og fremmest har du en fuldstændig klarhed over, hvad du præcis forventer at opnå med denne samtale, ikke? Du lader dig ikke rive med af noget, der ikke gavner dig, som ikke er til nyt for dig, eller som ikke længere giver dig en særlig privilegeret plads i den situation. Det kan stamme fra noget, der har med arbejde, studier, dit personlige liv, eller endda dit parforhold at gøre. Alt fører til en forbindelse med en vis uafhængighed eller en vis frigørelse, fordi du har 9 mønter. Det repræsenterer selve øjeblikket for nydelse, hvor man virkelig kan hvile i sig selv og sit eget liv. Uanset om du befinder dig i din fødselsdagsmåned og føler, at du har brug for den plads, det øjeblik, den pleje og den opmærksomhed. Måske i form af en gave eller lidt selvforkælelse. Så er det også et øjeblik til at indse, at den blokering, der tidligere forhindrede dig i at opnå den nødvendige ekspansion, nu endelig er forbi. Det er tid til at give slip på fortidens begrænsninger, omfavne din indre vækst og tillade dig selv at træde ind i en ny og mere frigjort fase i livet. Jeg kan virkelig godt lide, at du har S i svær, for kreative idéer vokser på strålende vis. Jeg er glad for, at du har S i svær, fordi du ikke lader dig rive med en falsk illusion, da du gennemskuer sandheden i dette. Det er en stærk indsigt, der viser, hvor skarpt dit fokus virkelig er. Især hvis du skal have en vigtig samtale, ikke? Alligevel forstår du godt, at det her i begyndelsen kan være en lille smule svært, ikke? Jo, altså, jeg er nødt til at tage den her udfordring op og se det i øjnene. Jeg har besluttet mig, og jeg er helt sikker på, at jeg nok skal nå dertil eller holde fast. Hvis du allerede er nået frem, hvorfor så ikke? Det er desuden et kort, der beder os være på vagt og forsvare det, vi har opnået, og som det virkelig har kostet os meget at kæmpe for at få fat i. Faktisk må man ikke give op. Selvom du endnu ikke er nået dertil, så ved at når du først har fundet retningen og ved, hvor du skal hen, så har du allerede vundet. Betragt sejren som din egen, for du er allerede halvvejs mod dit mål. Det er en krone triumf spares, ikke? Frem for alt giver det dig også styrken til at beskytte det, du opnår, og vise det mod og den tro på dig selv, ikke? Som mange mennesker ikke tror, du kan opretholde. Og her der kan man virkelig værdsætte den smukke side af de små luksusting, som man med god samvittighed kan undre sig selv. Det handler om at værdsætte dette øjeblik i dyb ro, et helt særligt øjeblik i ensomhed, hvor du kan nyde den store succes, som denne situation bringer dig, for det hele vil naturligvis blive kronet med den absolut største og mest velfortjente succes. Det kan også handle om en form for uafhængighed på det arbejdsmæssige plan, hvor du kroner dig selv som selvstændig. Det gælder ikke kun i livet, men også i selve arbejdet. Samtidig får du friheden til at vælge noget, der er radikalt fordelagtigt for dig, når det kommer til kærlighed. Her har du solen, Mago-kortet og ridderen af Begra. Der taler om en invitation og et ønske fra en person, der gerne vil nærme sig og tage det næste skridt i forholdet. Det er en klar hensigt om at skabe en dybere forbindelse mellem jer to. Du sidder måske stadig med visse tvivlsspørgsmål, og her ser vi 2 i mønter, der indikerer en usikkerhed om, hvorvidt alt dette virkelig forholder sig, som det bliver fremlagt for mig. Men da der også er et S i svær, bekymrer det mig slet ikke. Tvivlen vil hurtigt forsvinde helt, så snart tingene begynder at vise sig på en meget konkret og yderst håndgribelig måde for dig. Solen er et vidunderligt kort, for solen taler tydeligvis om din tilbagevenden til solen som fødslen, genfødslen af fiskene, fordi man mærker al energien af ekspansion, kreativitet,
og overflod i alle områder af sit liv. Det er en utrolig stærk tid. Du vil også blive meget efterspurgt udefra. Hvad sker der med dig? Folk vil sige til dig, at du virker godt tilpas, og du har en høj energi. Ja, det er præcis, hvad solen giver dig. Den giver dig også muligheden for, at du kan tegne sandheden om alt det, der sker. Så intet vil undslippe dig, og du bliver ikke offer for nogen form for bedrag, især ikke i kærlighedsanliggender, for du har ridderen af bækre ved din side i dag. Ridderen af bækre er et ganske interessant kort. Selvom det måske ikke er sket endnu, og du stadig går og venter på, at det dukker op i dit liv, så føler jeg også, at det repræsenterer et fremskridt mod noget nyt. Ved at bryde denne mentale blokering, kan du rent faktisk nå frem til målet meget hurtigere, end du selv havde turet håb på. For du kan være den person, som specifikt indtager rollen som bærer ridderen i dette øjeblik. Du føler dig ganske tryg og sikker ved at give et seriøst følelsesmæssigt tilbud til en person, som du naturligvis også opfatter har en dyb samhørighed med dig. Dette gælder måske også i forhold til en bestemt situation eller en konkret sag, som du går og overvejer meget grundigt lige nu. Jeg befinder mig i et øjeblik, hvor mit liv bliver mere klart på flere punkter, og jeg kan kaste mig ud i noget, der er inspirerende for mig. For det er naturligvis også, hvad Caballero de Copas handler om, at man finder ind til en dybere mening og flugter med sit sande formål. Solen er et helt fantastisk og strålende kort, fordi det fortæller mig, at denne ridder af bækre også kan bringe en dyb lykke. Det er en lykke, som man slet ikke forventer, en overraskende lykke, eller måske en lykke, hvor tingene endelig falder helt på plads for en på en smuk måde. Jeg føler, at fiskene vil modtage mindst 2 til 3 vigtige nyheder, der sender dem direkte ud på en rejse mod personlig vækst. Det bliver en tid præget af forandring og udvikling for dette stjernetegn. Og det kunne være et øjeblik for dig med nydelse og glæde i kontakt med dem, der omgiver dig. Der har du en 9 i mønter. Du vil gerne nyde dette øjeblik i ensomhed, men du vil også åbne dig op for verden omkring dig. Og det er meget interessant for dig. Hvis du kom fra en periode præget af dyb tristhed eller en tid med isolation, hvor du havde trukket dig helt tilbage, fordi du følte dig fuldstændig energiforladt, så er det tydeligt, at du nu spreder en helt anden og meget mere positiv form for energi. Og det kan jeg godt lide, for du skiller dig virkelig ud med din glød lige nu, og med skønheden i din essens. Det skaber naturligvis en karismatisk energi omkring dig, og en atmosfære, der er utrolig behagelig og meget motiverende. Det er præcis sådan, du vinder alles hjerter her i dag. Derfor dukker ridder Bækre op i dit oplæg. Han forsøger naturligvis helt fra et meget betydningsfuldt sted i dit indre at vise dig sine dybe følelser. Han ønsker oprigtigt at være sammen med dig, og han tilbyder at ledsage dig loyalt gennem en eller anden form for personlig proces. Så den energi, som denne Caballero de Copas bringer, er virkelig smuk. Virkelig smuk. Se, der er et fantastisk kort, nemlig kortet Mago, skaberen af den absolutte manifestation. Pisces, hvad er det, du gerne vil gøre? Hvor vil du hen? Hvad er drømmen? Hvad er målet? Hvad er meningen? Tja, jeg kan garantere dig, at du nok skal nå det. Du må tro på dig selv. Du må tro på, at du besidder skaberens kraft, og at det er dig, der skaber dit eget liv. Dine tanker og dine handlinger er det, der vil afgøre din succes. Troen på din egen evne er nøglen til at forme din helt egen fremtid. Så det er et stort og rungende ja til denne situation, som endelig er ved at løsne sig. Det fungerer som en kraftfuld katalysator for økonomisk overflod, ligesom det er en katalysator for nye kreative idéer. Det er en katalysator for et forhold, der virkelig komplementerer dig på en meningsfuld måde. Men det er også en afgørende katalysator for din personlige selvstændiggørelse og din indre styrke, og det gælder heldigvis én gang for alle. Det du ikke bryder dig om lige nu, kan jeg forsikre dig om, at du er ved at ændre, og du vil finde balancen mellem de rigtige ting. Grænseoverskridende øjeblikke til at skelne, hvad der gavner mig i denne situation, i dette spørgsmål om livet. Hvad gavner mig ikke længere? Hvad vil jeg beholde, og hvad vil jeg give slip på? Hvordan får jeg plads til det nye, til alt det, der træder ind i mit liv lige nu, så jeg på en eller anden måde kan fortsætte med at navigere i livets bølger? Det er alle de bevægelser, som livet kaster mod mig, der fører mig frem mod denne store forandring. Ikke? Du finder et formål. Neptuno gjorde et fremragende stykke arbejde med Pisces, og da du forlod Pisces, blev du i høj grad frigjort. Men mere end det fortæller det mig, at du genvinder meget, især selvtilliden efter øjeblikket med skuffelse og forhindringer, for din læsning starter naturligvis med et S af svær, ikke? Det er en ny begyndelse, hvor du endelig skærer igennem usikkerheden og finder klarheden, som du længe har ledt efter i dit eget liv. Her finder jeg min styrke, her sikrer jeg mig, her ser jeg muligheden, og jeg griber den. Her mærker jeg min økonomiske fremgang komme, og frem for alt den lykke og glæde, som den varme, venlige og sande følelse giver mig. Det her jeg virkelig mærker, at alt det, jeg har ventet på, endelig bliver til virkelighed for mig. Fra en ridder af bækre. Så 2 af mønter kan repræsentere de helt konkrete og håndgribelige elementer, som du måske har brug for, så du også kan tro på din egen iboende styrke. Jeg opnår dette resultat nu, fordi jeg besidder den nødvendige kraft til at opnå netop det. Jeg når denne situation, fordi jeg har sat mig for det.
og intet eller ingen vil forhindre mig i at skabe det. Opnå det eller nå frem til at betragte den mulighed som en fuldstændig sandsynlig mulighed, ikke? Jeg har besluttet mig for at nå hele vejen frem til målet nu. Dette er en meget generel læsning. Hvis du ønsker at tale om din specifikke situation, har du mulighed for at få en konsultation. Her er hjemmesideadressen i videoen. Men du kan også finde et link i din fastgjorte kommentar, fisken. Det fører dig direkte til siden, hvor du nemt kan reservere din læsning. Jeg glæder mig meget til at se dig. Jeg føler, at vi har opnået noget meget vellykket her. En underskrift, en kontrakt helt præcist, en forpligtelse og et fremragende køb, som vi nu endelig har fået i hus. Lad os endelig ikke glemme, at du vibrerer ind i kortet. Det indikerer klart, at du besidder den helt rigtige idé. Du finder desuden døre, der åbner sig for dig, og du møder spændende muligheder samt optimale betingelser for at føre et hvert formål, som du lige nu har i tankerne, ud i livet. Et klart sind og et frit sind er en gave fra universet, som du har på din side lige nu. Så tag imod den, for den fortæller mig, at noget helt klart dukker op. Noget, der fjerner al tvivl, og noget, der gør, at dit hjerte føler sig dybt motiveret. Og vigtigst af alt, når tvivlen forsvinder, føles din krop sund og strålende. Det er solens rene energi. Faktisk er det en udfordring, som du kan begynde at overveje, og som du vil gennemgå. Men den er værd at tage op, fordi du føler, at du har værktøjerne til at klare den. Selvfølgelig er det ikke rigtigt. Den udfordring, der kan være forbundet med hele denne omfattende forandring, afhænger udelukkende af dig. Hvordan fokuserer du på at handle proaktivt for at opnå denne store bedrift? Og husk endelig ikke at give slip på dit formål, uanset hvad der sker. Som jeg allerede har nævnt for dig med din istave, så er der tale om ret betydningsfulde ting. Nummer 6, som er harmonien, relationerne, båndene og den relationelle balance. Her fortælles det tydeligt, at du er ved at modtage en ganske særlig gave til dit hjerte. Dit hjerte er også en dyrebar gave, og det er derfor vigtigt, at du passer godt på det. Du besidder et helt særligt talent for at hjælpe og helbrede andre mennesker. Det er nu tid til at forstå, at din selvopoffrelse vil bringe dig en meget stor og velfortjent belønning. Det kræver, at du beskytter dig selv og dit hjerte, men i metaforisk forstand er du også beskytter dine kære, hvilket er essensen af fiskene. Lad os stole på det og dekretere det, for denne energi kommer til os alle, og jeg har virkelig elsket det.